det flot rødt til gengæld. Nu har jeg ikke skrevet det med konceptet, at de har blod på hænderne, men det kunne man faktisk godt sige, at de har. Altså, det vil nogen tolke og sige, at medicinalindustrien har blod på hænderne. Det har de også. Det må man nødvendigvis have, hvis man hindrer folk i at få medicinen. Hvis man hindrer kvinder og børn i at leve. Fordi at de ikke har råd til at købe ens medicin, og fordi man ikke vil tillade dem at producere det selv, hvis de er i stand til det. Og når vi siger heroppefra, og det er os, hvis der er nogen, der synes, at det ikke er, det er kun medicinalindustrien, så er det ikke rigtigt. Det er hele den vestlige verdenskultur. Det er os, der har magt på den her klode. Det er os, der har lavet reglerne. Så dybest set er vi også alle sammen ansvarlige for, hvad der sker, og hvad medicinalindustrien gør her. Vi har lavet nogle regler, som siger, at hvis de fattige vil producere deres medicin, så skal de give os en kolossal afgift. På AIDS-medicin 97.000 per AIDS-syg i lige øjeblikket. Men det er lidt smukt, det der med at blande blod. Man kan sige, at alle aktivister, der er et andet sted, blander blod op på den her tavle. Det er nok godt, vi ikke gør det i virkeligheden. En kunstfernisering i Børkop Gamle Vandmølle sker torsdag. Provokatøren og billedhuggeren Jens Galsøt starter en kunsthappening, han kalder den 10. plage. En happening, nogen kalder Jens Galsøts private korstog mod medicinalindustrien i Danmark, repræsenteret ved 2 firmaer, Novo Nordisk og Lundbeck. Altså jeg må sige, at jeg har haft meget svært for den her kampagne. Ikke så meget efter at begynde at lave plancherne, det jeg ikke valgt på, men jeg har lavet nogle læserbreve og sådan noget før omkring investeringsboykot af Novo, hvor de skulle væk fra de etiske investeringslister. Det har været meget, meget vanskeligt at få aviserne til at tage den her. Og der må jeg sige, det er simpelthen fordi, at det kommer meget tæt på. Det her kommer virkelig, jeg angriber 2 hæderkronede danske virksomheder, og det er aviserne ikke meget for at tage. Det er sådan set første gang, jeg virkelig har oplevet den der. Okay, hertil er ikke længere. Der synes jeg nok, at det har i hvert fald været langt sværere, end det normalt har været for mig at lave sådan noget her. Baggrunden for happeningen er et sagsanlæg fra 39 vestlige medicinalfirmaer, deriblandt Novo og Lundbeck, lagt an mod den sydafrikanske stat for brud på internationale patentregler. HIV og AIDS er et kæmpe problem i Afrika, hvor 25 millioner er smittet med HIV og mindst 15 millioner døde af AIDS. Vestligt produceret medicin mod HIV er ekstremt dyrt for det fattige Afrika, og blandt andet derfor har det sydafrikanske parlament vedtaget en lov, der åbner op for import af langt billigere kopimedicin fra blandt andet Indien og Brasilien. Og det er jo rigtigt nok, hvis man betragter sagen økonomisk, hvis man ud fra et økonomisk standpunkt sætter sig ned og siger, jamen hvordan skal man udvikle medicin? Det skal man gøre ved, at nogen de tjener penge. De udvikler medicin, fordi de kan tjene penge på det, når de så har fået opfundet et eller andet, så tager de patent på det, og så er det kun dem, der har råd til det, der kan købe det, og så kan de tjene penge på den måde. Hvis man ser ud fra det synspunkt, og hvis de ikke kan gøre det, så kan de ikke forske, så er det rigtigt. Men jeg siger jeg tager fuldstændig anden udgangspunkt og siger, jamen det her drejer sig rent faktisk om, kan vi overhovedet tillade, at nogen har kontrol over andre menneskers liv? Kan vi overhovedet tillade, at vi som verden udsteder patenter til nogen, som så bruger dem til at sige, hvis du ikke har råd til at købe det her medicin, så må du dø. Hvis du vil prøve at producere kopimedicin, som de faktisk kan i Sydafrika, ikke? Det må du ikke, for hvis du gør det, så laver vi handelsboykot af dit land. Så dit folk må dø i stedet for. Kan vi have et samfund, og kan vi have et system, hvor vi lader nogle industrier og i det hele taget lader andre mennesker have retten over andre menneskers liv? Er det vi vil have? Er det der er vores fremskridt? Er det der er WTO? Er det der er handelsreglerne? Er det der er globaliseringen? Grunden til, at jeg gør det her foran fondsbørsen, Københavns Fondsbørsel, er, at jeg kan se, i langfredag gjorde jeg det her foran Domkirken i Odense. Her. Men det her er, kan man sige, og Domkirken i Odense er vores officielle Gud, men det der er vores værdigrundlag nu er, at fondsbørsen, pengene, de materialer har overtaget symbolet på Gud. Min rolle er heller ikke at lave nuancer af den her diskussion. Min rolle er her at sige, sådan ser det ud for Soweto slumkvarterer. Sådan ser det ud, når man som mor ikke kan få, bliver nødt til at føde et AIDS-ramt barn, fordi der er ingen, der vil give en det medicin, som gør, at barnet bliver beskyttet mod AIDS. Sådan ser verden ud fra dem.
Så det er den rolle, jeg tager. Og den vil nogen sige er useriøs og så videre. Men det er den ikke. I virkeligheden er den dybt seriøs. Jeg tager simpelthen livet alvorligt. Jeg tager simpelthen vores holdning til, at livet må være helligt. Også selvom det er de sorte, der går ud over. Onsdag eftermiddag den 18. april foran Novo Nordisk hovedkontor i Bagsværd. Mens at Jens Galschiøt bemaler endnu en dollarbeklædt tavle med menneskeblod, kan man i radioavisen høre meldinger om, at de 39 medicinalfirmaer overvejer at trække det sagsanlæg, som nogle politiske kommentatorer har kaldt medicinalindustriens Vietnam. Virkelig synes jeg, det er dem, der er useriøse. Jeg synes, det er enormt useriøst at komme med argumenter, som at sige, jamen, hvis de ikke vil betale, så kan I godt se, og så kan de jo ikke, så kan vi ikke forske. Og derfor må de ikke få den her medicin. Det kan godt være, at de kan producere den selv. Og så siger man ovenikøbet, og hvis de endelig fik den her medicin, så kunne de garanteret ikke engang finde ud af at bruge den. Og i øvrigt er det også deres egen skyld. Fordi, og det hører man også de samme folk stå og sige, det er jo deres egen skyld, at de har fået AIDS. Fordi de boller til højre og venstre, de kan ikke finde ud af det der med kondomer, og det er deres egen regerings skyld. Og det er, på grund af sundhedsforholdene og så videre. Så pengene var givet meget bedre ud på den anden måde. Det synes jeg er kynisme. Bare så godt. Medicinalfirmaerne Lundbeck og Novo Nordisk er blandt de mest profitable virksomheder i Danmark. De tjener ikke selv penge på AIDS-medicin i Afrika. Alligevel har de valgt at deltage i sagsanlægget mod den sydafrikanske stat af principielle årsager. Patentregler vedtaget i verdenshandelsorganisationen WTO skal overholdes, også selvom det betyder, at fattige i blandt andet Afrika aldrig vil få råd til livsvigtig medicin, ikke kun mod AIDS, men også andre livstruende sygdomme, der hærger i den tredje verden. Kan man, fordi man er rig og en vesteuropæisk virksomhed, som har magten over store dele af lovgivningen, kan man så kræve, at fattige mennesker ikke må blande deres egen medicin for at overleve? Det er det, det drejer sig om. Skal de dø, fordi jeg har patent? Så enkelt er det for mig. Det er en meget enkel problemstilling, og det er, jeg synes i virkeligheden, så er det dybt enkelt det her. Måske er tilværelsen i virkeligheden dybt enkel. Vi prøver bare at gøre den enormt kompliceret hver især også heroppe i den vestlige verden, prøver vi at gøre det ekstremt kompliceret. Fordi jo mere kompliceret at gøre det, jo mindre medskyldigt følger vi os. Man kan sige, på den måde, jeg stiller tingene op, ikke? Så er det fandme ikke til at slippe for. Det kan du ikke slippe for. Du kan ikke slippe for mit moralske dilemma. Den går ikke. Men jo mere du kan tonse på og alt muligt andet, det er sgu deres egen skyld osv., jo længere og jo mere frikender du dig selv. Onsdag aften den 18. april i forbindelse med et debatmøde om patentrettigheder, hvor blandt andet Novos direktør Lars Rebien deltager, maler Jens Galschiøt de sidste tavler. Vi kan ikke få lov at optage under selve debatten, men Novos direktør giver tilsagn om et interview efter mødet, blot det ikke bliver med tavlerne som baggrund. Da mødet er slut, trækker Novo-direktør Lars Rebien sit tilsagn tilbage.